EU er et fantastisk spændende sted. De har deres eget museum, der hedder Parlamentariet. Man kan gå ind og få en fuldstændig elektronisk gennemgang af, hvordan det hele hænger sammen. Selvom Europaparlamentets officielle hjemsted ligger i Strasbourg, bliver størstedelen af det parlamentariske arbejde udført i Bruxelles. Den ovale bygning, markeret med blåt, er Paul-Henri Spark-bygningen. Den store bygning i blå farve overfor Paul-Henri Spark-bygningen bærer navnet på en anden grundlægger. De resterende bygninger, markeret med grønt, bliver mit. Har I været derinde? Jamen, det er jo fantastisk, fantastisk. Der er sådan et kæmpestort europakort på gulvet. Man kan køre en elektronisk affaldstønde hen over et europakort, ligesom om, at man flyver. Det er ligesom at flyve med Ryanair i virkeligheden, ikke? Og så siger den så noget om de lande, som man ligesom er hen over. Over halvdelen af Europas plante- og dyreliv er i løbet af de sidste 20 år enten forsvundet eller blevet tilføjet uoprettelig skade. Ja, der lugter af røg, og alle har syfilis, men nok om Finland. Og så kørte man videre.